Rigtig hjertelig velkommen til gudstjeneste her i Vejleflodkirken i dag. Velkommen til jer, der har fundet herned fysisk, og velkommen til jer, der ser med på streaming. Jeg har nogle få oplysninger. Det er fællesspisning i dag, for dem, der har husket mad, og ellers så deles vi om det, der er. Og vi skal have gjort klar med nogle julegaver. Så der bliver lidt ekstra julehygge og julesange, så rigtig velkommen i krypten efter gudstjenesten. Og så kl. 14.30, der åbner basen, og det er både for elever og menighed, at man kan være sammen derovre. Og så skal jeg lige minde om, at seniorerne mødes i ugen, der kommer, og der er tilmelding til dig, Lise. Er det ikke sådan, det plejer at være? Jo, lige præcis. Og ellers så er vi klar til at gå i gang med vores gudstjeneste, og vi vil indlede med at få en kollekt optaget. Og det er unionskollekten, vi optager, det der hedder adventsgaven. Og jeg selvfølgelig har jo læst det i Adventnyt, men jeg minder lige om, at vi samler ind til oversættelse og produktion af det nye materiale til børnebibelklubberne. Det kommer til at hedde Alive in Jesus, og det erstatter Gracelink, som er ved at være ret gammelt. Det er et meget spændende og gennemtænkt projekt, som både indeholder materiale til bibelklubber og andagter derhjemme, og det hele er krydret med spændende, nytegnede illustrationer og over 50 sange. Materialet er omfattende og vil være nogle år undervejs, men vi er overbevist om, at det vil være til stor velsignelse for vores børn og deres familier. Vi håber på en god opbakning til projektet. Det første materiale på dansk udkommer allerede i starten af 2026. Så lad os optage adventgaven nu. Tak for gaven til vores børn. Vi skal synge sammen. Vi skal synge den første salme, nummer 125. Lovet være du, Jesus Krist. Og som vi plejer, så rejser vi os efter forspillet, og så bliver vi stående, mens vi får skriftlæsning og indledningsbøn ved Mary Skovgaard.
Og vores tekstlæsning i dag er fra Esajas kapitel 9, vers 1-6. Det folk, der vandrer i mørket, skal se et stort lys. Lyset skinner for dem, der bor i mørkets land. Du gør jublen stærk, du gør glæden stor. De glæder sig for dit ansigt, som man glæder sig over høsten, som man jubler, når man deler byttet. For det tyngende åg stangede over deres skuldre, og slavefodens kæp brækkede du som på Midians dag. Hver støvle, der trampede i larmen, og kappen, der er sølet i blod, skal brændes og fortæres af ild. For et barn er os født, en søn er os givet, og herredømmet skal ligge på hans skuldre. Man skal kalde ham underfuld rådgiver, vældig Gud, evighedsfader, fredsfyrsten. Stort er herredømmet, freden uden ophør over Davids trone og over hans rige, så han kan grundfæste det og understøtte det med ret og retfærdighed fra nu af og til evig tid. Herskares herres nidkærhed skal udvirke dette. Lad os bede. Kære Gud, du er vor far, og vi er dine børn. Du er, som er i himlene, alle steder og uden begrænsning, må det blive helligt i os. Må dit rige bryde igennem i dag, så din vilje kan ske. Må dine planer vinde over os. For vi ved, vore planer er ikke dine planer, og vore veje er ikke dine veje. Så mens vi spiser vores daglige brød, tilgiver hinanden uhyrligheder, når vi mærker dig sige, gå med fred. Pyha, så kan vi trække vejret frit igen. Led os og lad os gå uden om fristelser og ondskab, for dit er riget, magten og æren. Fra verdens grundvold blev lagt og til tidernes ende, længe før og længe efter os. Gud, du er, og vi tvivler ikke på din kærlighed og almægtighed. Amen. Vi skal synge sammen igen. Vi skal synge salme 149. Det var ikke en nat som de andre. Og efter salmen, så må børnene komme herop, så har Anne Maj en historie til jer. Men først synger vi salme 149.
er det tid til, at børnene kan komme herop. Halløjsa. Se, nu tror jeg faktisk, jeg ved, hvad I alle sammen hedder. Sådan rigtigt hedder jeres navn. Altså det er for eksempel Rebecca. Det er hendes navn. Og det er Ejgil, og det er dit navn. Og det er Kasper, og det er dit navn. Men er der nogen af jer, der har nogle navne, som I bliver kaldt måske af mor eller far eller nogle bedsteforældre, som ikke sådan er jeres helt rigtige navn? Ja? Hedder du noget andet end Ejgil sådan derhjemme? Musse! Ja! Det var da et virkelig sødt kælenavn at have. Kan du lide, når du bliver kaldt Musse? Nogle gange, ja, fordi det er sagt i stor kærlighed. Det hedder et kælenavn. Har du også et kælenavn? Flipper. Det er din far, der har fundet det på det. Og der er ikke nogen, der ved, hvorfor fædre finder på de navne. Nej, altså mine børn, de har haft ufattelig mange navne, som deres far har kaldt dem. Og jeg kan ikke engang huske dem alle sammen. Har du også et kælenavn, Osvald? Bosvald. Nå, der lå måske lidt mere end et kælenavn i det, var. Der lå lidt personlighed også. Gjorde der ikke det? Bosvald, det kan jeg lide. Ja, og det er også mit rimenavn. Det er dit rimenavn også, ja. Bosvald og Osvald, det rimer det. Og nej, uha. Hvad siger Kasper? Det er Kapper. Ja, det bliver du kaldt. Se, nogle gange, ja. Elvi i stedet for Elvira. Altså, dengang jeg var en lille pige, så kunne min mor nogle gange lige gå hen, og så kunne hun gøre sådan her på kinden af mig, og så sige hun, dit kælenavn, det er bløde kind, fordi hun synes, jeg havde så bløde kinder, så kaldte hun mig bløde kind. Se, har Gud nogle kælenavn? Ja? Hvad siger Ejgil, og så lød vi bagefter? Jesus? Far? Hvad sagde Helligånd? Hvad sagde du? Messias, ja. Ja. Fader, ja. Så Jesus har mange kælenavne, eller Gud har mange kælenavne på en måde. Nu skal jeg bare lige finde. Der var fjernbetjeningen, fordi jeg har taget nogle billeder med op på skærmen. Kan I se dem nu? Se, det der, det er faktisk nogle mærkelige billeder, hvis man bare sådan kigger på dem. Men det er faktisk kælenavnen på Gud. Er der nogen, der kan genkende nogen af dem? Hvad siger Eleanor? Hyrde. Jesus siger, jeg er den gode hyrde. Hvad siger Nathaniel? Løve. Du siger løve. Ja, der er en løve. Er Gud en løve? Nej. Men kalder vi ham en løve også? Ja. Stærk løve. Altså, løven, det er jo dyrenes konge, ikke? Så der brugte man også billedet. Kan I finde andre ting? Hvad siger Philip? En dommer. Ja, det er den der hammer på den der lille træplade deroppe. Det er en dommer, ja. Og så tager vi lige nogle af de andre. Hvad siger Daniel? Vindruerne. Hvad har det med Gud at gøre? Hvad siger han er? Hvad siger du? Og der er noget med nadvaren der, ja. Han siger, han er brødet, han er vinen. Det gør han nemlig. Det er helt rigtigt. Et andet sted, der siger han også, at han er ligesom et vintræ, og vi er grenene. Så han bruger det billede flere gange. Hvad siger Ludvig? Verdens lys. Der var også et lys deroppe. Det siger han også, han er. Hvad siger Osvald? Et bjerg, ja. Han siger...
Han er stor, og han står fast ligesom en klippe. Gud er vores klippe. Hvad siger Dagmar? En dør. Gud siger, han er en dør, som vi kan gå ind af. Hvis vi vil have det gode liv, så kan vi gå ind gennem ham, som er døren. Så er der en, vi mangler. Vi har sagt brødet, ikke? Han er livets brød, som sørger for, at vi får... Hvad er det sidste? Et barn. Gud siger faktisk, jeg er ligesom en mor, der ammer sit barn. Jeg ved ikke om... Måske betyder det, at han altid er vågen. At Gud, han sover aldrig. Han er der altid til at sørge for os. Hele tiden. Og han giver os det bedste af det bedste. Ligesom en mor, der ammer sit barn. Hun vil kun det bedste for sit barn. Ja. Så det der, det var nogle kælenavne på Gud. Se, de er givet i kærlighed. Hvad tror I Guds kælenavn til jer er? Har I tænkt på det? Har Gud et kælenavn til jer? Til alle? Hvad tror du, det kunne være? At vi er hans børn, ja, lige præcis. Han behøver ikke engang sige jeres navn, han kan bare sige, mit barn, kan han sige. Han kan da gøre det endnu større ved at sige, mit elskede barn. Det tror jeg er Guds kælenavn til hver eneste af jer. Mit elskede barn. Tak fordi I kom til børnehistorien i dag. Så skal vi synge sammen igen. Den næste salme, det er nummer 569. Vi sidder i mørket, og bagefter er det Anne Maj, der prædiker for os.
er jo lidt besværligt, når vi skal lære nye jule- og adventssalmer, for der går næsten et helt år, inden vi synger dem igen. Men nu håber jeg, at I har i hvert fald blevet introduceret for 2, som I ikke sang sådan voldsomt godt med på i dag. Så dem kan vi jo se, om vi kan huske igen til næste år, når vi tager dem frem igen. Tak, Ingrid, for at lede os igennem. Det første, vi hører om, som Gud siger, det er, der skal være lys. Og hvor jeg skulle ønske, at han havde sagt det lidt tydeligere og lidt højere i disse dage, for der er godt nok gråt og mørkt udenfor lige nu. Vi har ikke set solen i dagevis, og tågen har lagt sig tæt omkring os. Ifølge min vejr-app, så er der en meget lille chance for, at vi måske eventuelt kan se solen en lille smule torsdag formiddag. Men ellers så er der gråvejr i sigte. Vi har stadigvæk lidt over 2 uger til solværv. Nok derfor, at teksten, som vi skal arbejde med i dag, taler så stærkt til mig, og sikkert også til jer, os nordboere generelt. Der skal være lys, sagde Gud. For inden lyset kom, så var der kaos og mørke og øde tomhed over urdybet. Det er et noget dystert billede af universet. På trods af, at Guds ånd svævede over det, så var der mørke. Og måske derfor måtte Gud sige, der skal være lys som det første, for at jage mørket væk og give mulighed for, at livet rigtig kunne udfolde sig. Men lyset fik ikke lov til at udfolde sig for evigt. Inden længe så valgte mennesket nemlig at følge deres eget lys. De mente, at de var mere oplyste end Gud selv, og valgte at gå den vej, hvor kundskaben om det onde fik lov til at præge os. Og Gud måtte sætte et skel mellem godt og ondt, og måtte adskille menneskene fra det evige med et flammesværd. Og siden da, så har mørket og synden fået lov til at sprede sig. Efter syndefaldet har fraværet af Guds nærvær fået mørket til at være grundstemningen på vores klode. Og vi bor jo så i Danmark. Godt nok har vi ikke mørketid som dem, der bor nord for polarcirklen, men der er mørkt, når vi går ud af døren om morgenen, og der er mørkt, når vi kommer hjem om eftermiddagen. Og selvom vinterdepression faktisk ikke er en officiel diagnose, så er den anerkendt både i den generelle befolkning og i den kliniske forskning. Man skønner, at 5-10% af os lider af vinterdepression i en eller anden grad. Vi kommer ikke nok ud. Vi får ikke nok lys. Vi får ikke nok D-vitamin. Og vores søvn og træthed forstyrres af en melatoninproduktion, der går lidt amok, og som gør, at vi bliver trætte. Vores energidepoter er for nedadgående, og det afføder forkerte spise- og motionsvaner, og det gør så sandelig heller ikke noget godt for vores velbefindende. Så vi kender måske godt til det der med at være lidt ramte i større eller mindre grad, når mørket hænger tungt over os. Så vi kæmper mod det fysiske mørke på den her årstid. Men det åndelige, det mentale, det storpolitiske, det økonomiske mørke er nok endnu mere tæt omkring os. For der er så mange ting i vores syndige verden, som vi kan bekymre os om, som vi kan frygte, som vi kan være urolige for. Vi kan være kede af det, fortvivlede over, berørte af, som kan suge liv og lys ud af os. Sygdom, smerter, konflikter, brudte relationer, fortvivlelse, ligegyldighed. Det får lyset slukket i os, og vi føler på en eller anden måde mørket lidt stærkere. Og så kommer Esajas. Esajas kommer til os med profetiske ord fra en tid, der ligger omkring 2.700 år før vores tidsregning. Det folk, der vandrer i mørket, skal se et stort lys. Lyset skinner for dem, der bor i mørkets land.
Og jeg får sådan lyst til at række hånden i vejret og råbe, det er mig, Esajas, det er mig, der bor i mørkets land. Jeg bor lige her midt i vores nordiske vinter. Jeg bor i mørkets land, for jeg bor i en verden, der er styret af magtfulde mennesker med hang til tvang, der ikke tager hensyn til hverken landegrænser, nationer eller demokrati. Det er mig, Esajas, der bor i mørkets land. For os, jeg kæmper, jeg ser andre kæmpe mod mørkets kræfter, mod ondskabens fangarme, mod dystre fremtidsprognoser, mod håbløshed, troløshed og uretfærdighed. Det er mig, Esajas, der har brug for at vide, at selvom mørket kan virke skræmmende og omklamrende, så kommer der et stort lys. Et lys, som vi skal se og som skal skinne for netop os, der bor i mørkets land. Så hvorfor er her stadig mørkt? Selvom Esajas for så længe siden sagde, at der er kommet et stort lys. Ja, det er spørgsmålet, som vi ikke kan give et fyldestgørende svar på, for svaret er større end spørgsmålet lyder. For når vi taler om profetiske tekster, så taler vi også i en diffus tidsregning, hvor fortid, nutid og fremtid nogle gange vikles lidt ind i hinanden. Realisme og løfter går ikke altid i opfyldelse her og nu, og der er så mange lag i de her profetier. Og nogle gange så rammes vi af den her dobbelthed i profetierne, der både gælder nutid og fremtid. Men Esajas beskriver det, som Gud har bedt ham om at bekendtgøre for folket i mørkets land. Og det folk, det kan både være Esajas' samtid, som var mørk. Det kan være folket, der levede omkring år 0, som vandrede i mørket. Og det kan være i vores tid, som også mærker mørket. Vi kan alle sammen få noget ud af teksten, for løftet om det lys, der skal komme. Det gælder både dengang, og det gælder i dag. Esajas beskriver, hvordan det store lys, der kommer, skal skinne for os, så vi kan vandre i det lys. Men det store lys skal også gøre jublen stærk og glæden stor. For nu er mørket brudt, og der kan jubles over en vunden sejr. Ordbruget i versene 3 og 4, de er så meget hængt op på krig og kamp, at det er tydeligt selv for os, der altid har levet i fredstid. Det er ikke uden grund, at de her krigsbilleder, de præger teksten i Esajas 9. Da Esajas skriver det her, der er det store rige, som de havde oplevet under kong David og kong Salomo, det var gået i opløsning. Israel er ikke den stormagt, det var engang. Og de lever i sådan en mellemøstlig konflikt, som bare bliver ved og ved og ved. Assyrerne kommer ned og undertrykker og kæmper mod resterne af Israel. Og Guds folk, de lever sandelig i mørkets land. De er et folk i knæ. Troen på Gud er svær at få øje på, og profet efter profet er sendt til landet for at prøve at få dem til at vende om, inden den store landflygtighed til Babylon kommer. Og i den situation, der kommer de her profetiske ord fra Esajas om et lys, der skal komme. Og om hvordan, når lyset kommer, så det her tyngende åg skal knækkes, og kapper og støvler, der er fyldte med blod, de skal brændes. Det er frihed. Det kunne en frihedskæmper under 2. verdenskrig ikke have digtet bedre. Eller en dansker i Sønderjylland i slutningen af 1800-tallet kunne ikke have skrevet flottere sange om det. Og du kan måske give mig referencer til sangene efter gudstjenesten, hvis du kan dem. Støvletramp, blodige kapper, åg på nakke, lås for mund. Vi skal kun tilbage til mine oldeforældre og bedsteforældre, før de forstod de billeder på måder, som jeg slet ikke kan forstå dem.
når man har været undertrykket, når man har ligget under for fremmede magter, når man har været tvunget ud i arbejde eller kampe, man ikke selv har valgt eller kan sige nej til, så taler vi om at vandre i mørket. Så bliver friheden så overvældende stor, at man jubler, som når man deler byttet. Og Esajas han sammenligner den der frihed, vi kan få lov til at opleve, med den, som folket oplevede på Midjans dag. Kender du Midjans dag? Ved du, hvad Midjans dag er? Nej, det gør du nok alligevel. Det kan godt bare være, at du ikke lige sætter det i forbindelse med det. Men lad os lige gå tilbage og finde ud af det. Jeg er ret sikker på, at mange af jer kender historien om Gideon. Midjanitterne, de var efterkommere af Abraham og Keturas søn Midjan. Abraham lod Isak arve alt, og så sendte han de andre sønner, han havde med sine medhustruer, så langt østpå, som han kunne. Men midjanitterne, de blev magtfulde, de blev store, og i dommertiden, så blev de ved med at gå på togter ind i Israels folk. På et tidspunkt så kalder Gud en ny dommer, Gideon, til at kalde folket tilbage til Gud. Og til at få fordrevet de her forhadte midjanitter, der hvert år kom og ødelagde alt på markerne, så folket sultede og led og slet ikke kunne have kræfter til at gå i krig mod dem. Hvis I kender og husker historien om Gideon, så kan I jo lige tænke på, hvordan var det, Gideon bekæmpede midjanitterne. Han havde en hær på kun 300 utrænede mænd mod tusindvis af soldater med våben. Men Gideons mænd, de var bevæbnet med et horn i højre hånd og en fakkel og en krukke i venstre hånd. Og midt om natten så omringer de fjendens lejr, og da Gideon så blæste i sit horn, så blæste alle de 300 mænd også i deres, og de knuste krukkerne, der var over de tændte fakler, og lysene kunne ses i den mørke nat. Gud lod midjanitterne vende sværdet mod hinanden, og der udbrød totalt kaos. Og Gideon, han kunne sætte efter dem, der flygtede fra blodbadet i lejren, og den dag gav Gud midjanitterne i Gideons hånd. Lyset sønderrev mørket og gav sejr. Undertrykkerens åg blev splintret som lerkrukker, der rammer jorden. Og du kan læse beretningen selv i Dommerbogen, kapitel 7. Midjans dag. Den dag Gud ved hjælp af lys nedkæmpede fjenden. Fjenden blev nedkæmpet ved Guds indgriben og ved et stort lys, der skinnede i mørket. Åget og slavekæppen blev knækket ved hjælp af horn og krukker og fakler. Der var ingen blodtilsølede kapper eller støvler, der trådte andre under fode i den kamp mellem Israels folk og midjanitterne. Det var dagen, hvor der blev sejr over Midjan. Midjans dag, og Gud bekæmpede mørket med lys. Uventet, ualmindeligt, unaturligt, uhørt. Og den frihed, som Esajas beskriver, den er opnået på stik modsat måde af en kamp. Det er ikke et slag, det er ikke Waterloo, der ændrer krigens gang, men det er noget så ikke magtfuldt og ikke truende, som et barn, der er født. Glæden og jublen udspringer af løftet om et barn, der skal være verdens frelser. Glæden og jublen kommer, fordi et barn er født os. En søn er givet os, og herredømmet skal ligge på hans skuldre. Nu er det ikke længere åget og slavekæben, der skal ligge på skuldrene af os, der lever i mørkets land. Nu er det verdens herredømmet, der skal ligge på skuldrene af et lille barn. Sceptret ligger trygt på hans skulder. Og lyset kom i form af et lille barn, det barn, som blev lovet Eva lige efter syndefaldet, som skulle knuse slangens hoved. Og det er som om, at Gud igen siger, der skal være lys. Og så sendte han et barn.
Da Esajas skrev det her, så var det stadigvæk i fremtiden for ham. Han profeterede om den her kommende Messias, som skulle frigive folket. Og i den tekst, der kommer lyset og oplyser mørket. For det er ikke noget almindeligt barn. Det er en regent, som bliver givet en række titler, som er helt unikke. Og de 4 titler, der bliver givet det her barn, det er ikke nogen, som er givet til nogen af Israels konger. Vi har at gøre med en helt unik konge, der skal videreføre Davids trone. Og hvis du følger lidt med i nyhederne, så kender du nok til, at i vores tid, så kan kongelige titler også fratages folk en gang imellem. Nogle gange, fordi dem, der bærer titlerne, ikke skønnes værdige til at få den respekt og immunitet, som følger med. Og andre gange for lige at slanke lidt på organisationen og sætte folk fri til at være lidt mere almindelige. Men her har vi at gøre med kongelige titler, som bliver givet af Gud selv til det barn, der skal bære herredømmet på sine skuldre, og som er det lys, der skal skinne for os i mørkets land. Titlerne er underfuld rådgiver, vældig Gud, evighedsfader, fredsfyrste. Underfuld rådgiver, regenten, der både kan gøre under, men også er klog og giver visdom til sit folk. Han rådgiver uden bagtanker, men oplyser menneskers sind, så de er i stand til at træffe beslutninger efter hans vilje. Ingen bliver snydt, ingen bliver ført bag lyset af Messias' rådgivning. Vi har vældig Gud, El Gibor, bogstaveligt krigerens Gud, eller Gud er en kriger. Vi har lige mødt et nyfødt barn, og nu er han også en mægtig krigergud. Men Messias er ikke en almindelig kriger, for han kommer en dag tilbage til jorden, og så vil han slå alle sine fjender med det sværd, der kommer ud af hans mund. Med ret og retfærdighed vil han dømme. Det er sådan, Gud går i krig. Når den vældige Gud dømmer, er krigen slut. Så er der evighedsfader. Et mix af naturligt og overnaturligt. Det naturlige er en far. Det overnaturlige, det er evigheden. En far, som kommer fra evighed. Han er både far og søn. Det er ikke ofte, at farbilledet bliver brugt om Messias. Det lader vi som regel tilhøre Gud Fader. Og så er der evighedsaspektet. Jesus, Messias, er ikke et skabt væsen, eller en, der først kom til ved fødslen af barnet i Betlehem. Messias har altid været der. Han er evig. Ingen grund til at tvivle på forståelsen af treenigheden her. Sønnen er også evighedsfader, evig, guddommelig, uden en hierarkisk plads. Og så har vi fredsfyrsten, Sar Shalom. Jesus regerer som en fyrste eller prins. Han er en hersker, som bringer fred og er karakteriseret ved fred. Det kan den her verdens fyrster ikke prale af eller opnå. Måske vil de gerne fremstå som dem, der sikrer fredstraktater eller sikrer freden i Mellemøsten. Men det bliver altid på bekostning af andre eller til berigelse af dem selv. Men Jesus, fredsfyrsten, siger det sådan her. Min fred giver jeg jer. Jeg giver ikke, som verden giver. Messias' magt udtrykker sig i fred. Og dem, der lyttede til Esajas fortælle de her ejendommelige og fantastiske ting, var ikke i tvivl om, at sådan et barn, som besidder disse egenskaber, har disse titler, og som skaber så meget lys og glæde og jubel. Det måtte være den længe ventede Messias, den udvalgte, den salvede. Og Esajas' profeti blev læst og lyttet til igen og igen. Og dens bare tilstedeværelse skabte lys, når mørket føltes kvælende. Løftet om ham, der skulle komme, blev lært udenad, sad på rygmarven, var skrevet på både hænder og hoved og dørstolper. Et barn skulle komme,
det skulle genoprette Guds rige. Da Israel så blev besat af romerne omkring 700 år senere, så blev teksten om lyset og barnet igen essentielle i folkets håb om, at en dag skulle freden og lyset komme til dem. Og da Johannes endnu senere skal beskrive, hvordan Jesus kom ind i verden, så bruger han billedet af Esajas med lyset, der skulle ses af dem, der var i mørket. Om lyset, der skinner, og igen var det som om Gud sagde, der skal være lys, og Jesus blev født. Læs med mig Johannes 1, 4-5. I ham var liv, og livet var menneskers lys, og lyset skinner i mørket, og mørket greb det ikke. Og i vers 9. Lyset, det sande lys, som oplyser et hvert menneske, var ved at komme til verden. Johannes, der selv har gået sammen med Jesus, kan sætte hans liv, død, opstandelse, himmelfart ind i det rette perspektiv. Han bruger billedet, som Esajas også bruger. Og vi, der læser den tekst i dag, hvad enten vi er jøder eller kristne, vil kunne genkende profetien om lyset, der skinner for dem i mørkets land. Også Zakarias, der var far til Johannes Døberen, synger i den lovsang, han bryder ud i, efter han har fået stemmen tilbage efter Johannes' fødsel. Så synger han, solopgangen fra det høje vil besøge os, for at lyse for dem, der sidder i mørke og i dødens skygge, og lede vores fødder ind på fredens vej. Hvis vi skal prøve at lande den her igen. Løftet om Messias er stærkt knyttet sammen med billedet af lyset, der skinner i mørket. Lyset, der skal ses. Og da barnet blev født, brød jublen og glæden og lyset frem i form af den overtagelse af magten, som kommer ved hjælp af gode råd, fred, retfærdighed og guddommelig kærlighed. Midjanitternes undertrykkelse blev brudt af Guds indgriben og Gideons lysende fakler. På samme måde vil mørket i verden også brydes af barnet, der er født til os. Han vil regere med fred, med retfærdighed, med guddommelig indsigt og visdom. Og deri kan mørket brydes, så vi kan sige som Johannes, lyset skinner i mørket, og mørket greb det ikke. Men vi, som stadig lever i mørkets land, må igen minde os om, at lyset både er kommet, men også kommer. For selvom vi er kaldet til at være det samme lys, der kommer med ret og retfærdighed, og spreder lyset og glæden her i verden, så er vi også underlagt mørket. Og vi må stadig holde fast i, at lyset er kommet, og mørket får ikke bugt med det. Og i mørkets land, der er der et lys, som lyser på vores vandring, så vi ikke går helt forkert i dag. Og når vi føler, at mørket griber fat i os, og vi synes, det er svært at få øje på de sprækker, hvor lyset kommer ind, så lad os ikke have fokus på, at vi selv skal søge det mere, men at lyset faktisk kommer til os. Eller som Anne Jones så fint har sagt det. Jeg kommer næsten altid haltende ind i advent, desperat efter lyset, men for træt til at lede efter det. Så er det, jeg husker. Lyset kom for at finde mig, og det er faktisk hele pointen. Må du, mens vi venter på Herrens komme, lad lyset finde dig og skinne på dig, så dit liv i mørkets land oplyses, så jublen og glæden kan bryde frem, og så Messias kan etablere sit evige rige, der er understøttet af ret og retfærdighed. Amen. Så skal vi synge sammen igen. Vi skal synge den sidste salme for i dag, salme 146, Du kære lille Betlehem. Og som vi plejer, så rejser vi os efter forspillet og bliver stående under velsignelsen.
Må vi alle gå ud og være et lys til dem, der bor i mørkets land. Med disse ord. Må Herren velsigne dig og bevare dig. Må Herren lade sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Og må Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Amen.